Hau in Auge! Pass auf! Heute! Aber fliegt auf drei Gruppen. Det var noget af de bedste øvelser. So hurry up! Kigge! Ja, Falke!
helt ind. Hep. Helen. Kigge, sådan der. Eller hvad det nu er, du glemmer i hvert fald at spænde benene. Du får... Altså, der er en lille smule skru. Ja! Ja! Perfekt! Hvor du fik lige sidst? Det var godt nok et dårligt videoklip.